Hej. Nå, så har jeg så fået anskaffet mig sådan en lille fin sag her. Og den kan... Jeg ved ikke, hvad den kan. Men det finder vi ud af. De kalder det æble-tv. Så. Ej. Men lad os nu se, hvad det kan for noget her. Det er utroligt, når man køber Apple-ting også, så alt virkelig, alt, det er pakket sådan derind. Det skal være så stilet, og det skal bare være larveformet. Ja, så skal vi se her. Så det første jeg vil gøre med den her, det er simpelthen at jailbreak den. Nej, det må man ikke. Det siger vi ikke. Det siger vi ikke til nogen. Og så gør vi det bare alligevel. Sådan der. Ui. Endnu en ting. En lille finesse. En lille pil. Og vi trækker. Er vi klar? Og så er der åbnet en for godterne, som man siger. Lad os så lige prøve at se her. Så var. Ja, så. Hej. Så kan vi prøve sådan noget her. Hvor vi så skal have den der. Den kører i her nu. Faktisk så har jeg snydt lidt. Så det vi gør, det er at vi tager og putter den her. Det er jo sådan et, det kalder man et internetstick, et LAN-kabel. Så det gør det sikkert ikke, men det lyder godt. Så lad os lige se her. Det putter vi også i, så er det lidt hurtigere forbindelse, og det gør også, at vi ikke får specielt mange udfald. Det kan vi godt lide, altså. Det kan vi godt lide. Jeg kan svare på alle vegne. Det kan vi godt lide, når der ikke er så mange udfald. Det der hedder det der. Skift navn. Det burde. Det prøver vi, og så skal vi have noget strøm på den. Så det giver vi den. Så sker der sandelig noget der nu. Use an iPhone, iPad or iPod Touch using iOS 7 or later to automatically set up TV. Yes, unlock your device, enable Bluetooth. Welcome to Apple TV. To use VoiceOver with your Apple. Prøv det der. Jeg ikke vil. Glem det. Hold da nu. Jamen altså. Sikke dog vi kan. Hvad kan man så her? Så går den herovre på min telefon. Så går vi hen, så trykker vi ned på... Så kan I lige følge med i, hvordan det ser her der, ikke også? Så der vil jeg trykke på den lille lyd hernede. Sådan der. Så får man sådan en lille logo op hernede. Meget fint et, man kan trykke på. Så står der sandelig Apple TV, om man vil. Kan I se det? Nej, det kan jeg der. Apple TV, den trykker vi på. Så skal vi se, om der sker noget. Den blinker.
I alverden. Så kommer der simpelthen en pizzaburger. Hvad sker der? Nej. Så får man det ikke bedre. For jer, der hellere drikker en sixpack, frem for at træne en sixpack. Lad os lige prøve at se her. For at være ærlig, så skræmmer det mig lidt, at der kommer et billede af en pizzaburger. Når den egentlig burde vise. Could you pay me in advance? Snants. Billedet af min sang. Hvor er det fedt! Just the fuck London to Jamaica.